gerne flytte til, Guldborg Sund, og nu vil du gerne vide, hvad du skal være opmærksom på, når du køber en landbrugsejendom. Når du overvejer at købe en landbrugsejendom, er der forskellige regler og ting, man skal være opmærksom på. For det første, så flytter du på landet. Det betyder, at du er underlagt visse restriktioner i forhold til, hvad man må lave af ændringer på de ejendomme, der ligger på landet. Det betyder også, at du skal opfylde den bopælspligt, der er på landbrugsejendommen. Det vil sige, at du skal selv flytte ind på den, eller du skal udleje stuehuset til nogle andre. Det må ikke stå tomt. Så skal man selvfølgelig kigge på, hvad det er for en virksomhed, man overtager. En landbrugsejendom er jo en virksomhed, hvor man enten har noget kvægdrift, eller har noget produktion med korn. Eventuelt, at man har bortforpagtet dele af landbrugsarealerne. Det er væsentligt, når man køber en landbrugsejendom, man sørger for at få den rette rådgivning. Det er ikke det samme som at købe et parcelhus inde i byen. Det er ikke alle boligadvokater, der er uddannet til at rådgive inden for landbrugshandel. Man skal sørge for at få kigget det hele rigtig grundigt igennem, når man flytter på land. Husk også at være opmærksom på sådan noget som tinglysning, skøde, samejerkontrakt osv. Det kan du alt sammen høre meget mere om i vores andre videoer, og ellers er du velkommen til at kontakte os. Det kan du gøre helt uforpligtende på telefon 86 48 33 22 eller på e-mail info@advokat-sva.dk. Jeg hedder Søren Vasegaard Andreasen, og jeg er advokat.